mor, du skal have et lille barn med et kikset navn. Hvad? Er du klar? Gud skal være far. Jeg er ikke helt med. Kan du ikke være far, du skal have et barn? Jesus Christ! Ja, nemlig. Det er det åndsvage navn, jeg snakker om. Er det ikke latterligt? Trouble! Næste dag hjemme hos Josef og Marias luksuskilder. Maria er lige kommet hjem, og de står og snakker. Hej Maria, godt du er hjemme. Det er den bedste tog, kører. Ja. Okay, så har jeg vist også lige med. Meget. Altså det er meget. Ja, Det er rigtig meget. kom nu. Rigtig meget det. Og altså, det vil jeg gerne fortælle dig. Hvad er så det med her? Jo, altså det er fordi, jeg står lige der på scenen, ikke? Og så lige pludselig så kommer der bare sådan en engel lige foran mig, og så rapper han bare sådan, eller det er vildt, synge, det synger bare ikke. Han var bare helt cool, så jeg bare ikke med. Wow! Jo, altså for at gøre en lang historie kort, så er jeg blevet gravid. Jeg er ikke helt med. Altså, det var en engel, der sagde. Så siger jeg altså, at du vil sammen med en anden, og du synes, det er så fantastisk, du kalder om en engel. Nej. Nej. Så er jeg slet ikke med. 8 måneder senere har Maria fået forklaret Josef, at hun ikke var sammen med en anden, men det var virkelig var en engel, der gjorde hende gravid. Inde ved statsministeren af New York bliver der lige nu tænkt på nogle helt andre ting. Herr statsminister! Den nyberegnede Maria Stein, hun er gravid. Hvad er ting, der kan ved det? Altså, jeg tænker at prøve at kigge på tomaten. Hvorfor ikke kiwi? Hvorfor ikke tomat? Det skal du ikke. Det er det, på. Det er fabelagtigt. Samtidig er Maria og Josef og babyen med det kiksede navn i maven på Maria på vej til New York, fordi de skal synge koncert igen, og fordi de skal finde et hotel, så Maria kan komme til at føde. Ja, Maria, så er vi her med min aktiv air på hotels.com, og vi har desværre ikke flere ledige festivalhotel, så vi bliver nødt til at nøjes med 4 stjerner. Er du syg i hovedet? Altså, jeg skal lige så føde på det hotel. I'm gonna die young. Ellers kan jeg ikke flyve med kopteren. Fordi jeg tænker ikke fast, at der er en, der er ved at få fuldstændig sammenbrud, så er et hjerteanfald, en hård depression, du er fuldstændig feminist, og så en hjerneblødning. Hvorfor får hun hjerteblødning? Ja, nok, det er godt unikt. Nå, okay. Tak for opbakningen, Josef. Men se dog at få fundet det hotel. Da Josef og Maria kom ned på jorden igen, finder de ud af, at der ikke er nogen taxi. Ej, helt ærligt, Josef. Har du ikke bestilt en taxa? Nej, det er for dig. Jeg tror, vi er nødt til at gå. Hvad kaster du mig? Lever hos dig. Sidder mit overblik så dårligt. Nej, jeg mente laksebillet. Ja. Laksebillet. Så kan der ikke grund til at blive meget. Jo, der er. Ved du hvad? Jeg har et dårligt hårdag. Jeg ved, at det hele sidder ikke, som det skal. Men så kommer du her og begynder at kalde mig leverpostej og laksefilet, samtidig med, at du siger, at mit hår er så pænt. Ja, man kunne godt få den tanke, at du slet ikke kan lide mit hår. Næste dag nåede de til det 4-stjernede hotel, de havde bestilt. Det havde taget lang tid at få Maria overbevist om, at der ikke var flere 5-stjernede i hele New York, og det bedste var, at de kunne gøre at tage til det 4-stjernede hotel. De gik ind i receptionen og bad om deres værelse. Ja, vi har så bestilt meget. Men det er sgu mærkeligt, hvad der ikke bliver her. Men jeg sad lige der med min MacBook Air på helikopter og bestilte. Det er sådan ikke derfor, for det er i luftsimuleringen, det er ikke så godt. Men hvad til det? Og hvad skal vi så bruge det til? Vi kan bruge det i stedet for en sværelse. Fordi jeg har samtidig på handicap, så det er pusterum. Nå, ja, altså, det er jo godt, fordi hvad skal vi føde? Men vi ser ikke nogen fødder af Skal lige der? Det er lige meget bare, fordi altså kan være, at der ikke er nogen, der skal på toilet i et par uger, så kan man... 2 uger senere havde de fundet sig til rette med det fine handicappede toilet, de havde fået. Maria var stadig enormt utilfreds, og hendes baby var ikke mindre utilfreds, selvom hun jo stadig var i maven på Maria. Nu har jeg siddet herinde i så mange måneder, mens I har så meget plads. Og så når I endelig ikke har noget plads,
så vil det ikke gå for langsomt med at få mig ud. Kan du ikke bare lade mig bare i fred? En uge efter var Maria begyndt at forberede sig til fødslen. Og de var vist også begyndt på plads. Josef, jeg tror det nu. Jeg har mærket baby. Et par timer efter var alt roligt igen på livetoilet. Babyen var kommet ud, og de havde det rigtig godt. Josef og Maria sad og snakkede om, hvordan de skulle forhandle med Gud om de kiksede navn. Oh my god. Altså, det der navn Jesus gjorde, det er bare det mest kiksede navn, jeg nogensinde har hørt. Altså, det lyder som en eller anden snobbet berømthed, som bare kun tænker på sig selv. Ej, så minder han lidt om mig. Nej, men det er altså stadig ret kikset. Pludselig kom hun så ind på en lille toilet. Har du noget imod det navn, jeg har givet min søn? Ja, jeg har sgu så fedt til min søn. Ja, det er godt. Så har jeg ikke noget problem med det navn. Så synes jeg, at det svinger rigtig godt. Jeg skal fortælle. Efter det korte visit tog Gud afsted, og der var igen roligt på den nye toilet. Synes du ikke, det er en dum idé at lyve over Gud? Du er bare en simpel bundknop, og du skal ikke belære mig om, hvem jeg skal lyve for, og hvem jeg ikke skal lyve for. Er du med? Jeg tænkte jo bare... Ja, og det var det, der var fejlen, ikke? Hvor har hun det fra? Hen nu i statsministeren skifter tingsager. Altså, så er vi klar til tomatstøvler. Ding dong! Ingen nogen. En statsminister! Det er for gæster. Det er sgu da minister. Skal vi starte med minister til aftensmad? Nej, det skal være det første dag. Børnene de ligner gæsterne, som viser at være tre ninjas. Altså, hvad laver her? Det er lige videre. Hvad laver så her? Hvad er det, han der hedder? Han hedder et eller andet med gudshus. Gud, nej, din spade, han skulle have vinduet. Nej, du har roterende fisk i skærmen. Jeg er lige kommet i tanke om, at han hedder sgu da Luxus. De er spist fuldstøv. Det er sgu da... Nå, det virker også sådan lidt uvirkeligt, fordi sådan... Nej, det er... Men det er fordi, det står her på Wikipedia, at han hedder Jesus, og han er født på toilet. Det er lidt akavet, må jeg sige, men altså... Ja. Jeg går lige ud og finder ham, fordi jeg har en plan. Au, den havde set det! Altså, hvad er det egentlig hedder? Altså, Jeg hedder Rolf, jeg hedder Felix. og vi er altid til tjeneste. Skulle du ned, mand? Hvad sker der? Nej, det kan lave. Det skulle være totally beskidt ned i den jord, altså. Et andet sted i New York var 3 Kiwi-medarbejdere ved at lukke butikken. Yvonne, jeg forstår altså ikke, hvorfor du ikke gider gå ud med mig. Forstår det, Karl? Ja, klar. Det havde jeg ikke gjort, det for mig. Desuden har du sådan en kikset navn, at det er næsten lige så slemt som ham. Jesus, jeg har læst om på Wikipedia. Derfor kan du ikke gå ud. Nej. Nej, Pludselig kommer England Gabriel ind i butikken med sådan mudrede støvler. God aften. op og bag. Hvis du ikke kan se det, så har jeg lige vasket gulv og vil faktisk være lukket. Undskyld, kæreste. Jeg er sgu da ikke nogen frue. Ellers har jeg jo nok brugt det som undskyldning mod Jannik, gør. Anyway, følg den store stjerne ved siden af Karlsborg. Og så finder du drengen med det kiksede navn, og du vil kunne befri ham fra den onde barnepige. Er du med? Det er klart. Okay, så tror jeg, at vi er færdige her. Farvel. Ej, han er ikke lige sær. Ja, klar. Nå, skal vi gå efter den stjerne, eller hvad? Jeg er klar. Jeg er klar. Hos Josef og Maria var der også problemer. Maria havde nemlig en koncert i aften, og Maria skulle med. Derfor manglede din barnepige. Det er da ikke noget problem med det. Prøv at se, vi finder bare lige... Jeg slår lige en annonce op på den blå avis.
efter var der 37 ansøgninger om barnepigens status. Så Josef og Maria prøvede at blive enige om, hvilken en de skulle være. Altså, jeg synes, det skal være hende der. Ej, jeg synes sgu ham der. Ja, men jeg har ligesom bestemt mig, så det er sådan, jeg ikke. Hvem er det så? Ham, altså, det er en, der har arbejdet for statsministeren. Det er statsministeren, han hedder. Det ved jeg godt, men der står altså statsministeren. Ja, det ved jeg godt. Men altså, bare fordi hun er barnepige, betyder det jo kun at give det pære. Altså, det er jo nok at sige. En time senere var barnepigen ankommet. Hun var lidt skuffet over, at hun skulle passe et barn på et toilet. Hej. No way, hun er Asgrim. Farvel, lille engelbredt. Opfør dig pænt. Gør mig! Gør mig! Gør mig! Ja, hun er både tudegrim og snotdum. Ja, hvad sagde du? At du er tudegrim og snotdum. Nej, kan jeg godt lide. Nå, men har en planer, og det er det der, vi så. Let's go! Men inden hun nåede at gå, gør mere konkret bevæbnede kemimedarbejdere ind på det nye toilet. Hvad for en fedt det her? Vi er de 3 timearbejdere, vi kom for at redde min lille dreng med en kikset navn fra den onde barnepige. Alright. 7 minutter efter var de 3 ninjas kommet, og drengen med det kiksede navn var i sikkerhed, fordi den snotdumme barnepige var blevet skudt ud. 8 minutter efter det kom Josef og Marie hjem fra koncerten, fordi de var blevet om. Jeg har taget en blæ med til en lille fyr, og en bil, jeg var lidt i tvivl om, hvad det var. Ja, både i den ene. Rundt det. Ej, altså, mange tak. Altså, det tror jeg, at Jesus er rigtig. Jeg synes også, der er et ret kigget navn.